Hej og velkommen til. For nogle uger siden der fik jeg foræret den her fine GSX 1100 fra 1981 af en kammerat. Den har stået stille i 25 år uden at være startet eller noget som helst. Og det fede ved det var jo så, at jeg fik en helt gratis, hvis jeg lovede ham, at jeg ville få den ud at køre igen. Og det sagde jeg selvfølgelig ja tak til. Det bliver en fuldstændig total renovering, ligesom min Katana. Bortset fra, at den her den bliver ikke original. Jeg vil korte rammen op, så det bliver til en etpersoners motorcykel. Der kommer nogle andre fælger, sådan lidt forskelligt på. Men ellers så bliver det nok en restaurering, der tager et par år eller deromkring efterhånden, som pengene og tiden er til det. Så i dag der skilt lidt af på motorcyklen til aleningsnet af, og karburator og ja, kontakter og forskærm og lidt bremser og lidt forskelligt. Så nu starter jeg med at korte stillet op, sådan at bagenden her den passer sammen med sigeskjoldene. Og så heller lige tage få lidt af til at starte med, så det stadigvæk lige er lidt at gøre med, hvis sådan at de passer 100% sammen. Så lad os komme i gang med det.